så er det nu, at du skal lytte. Vi alle fordomme trodser, ja, vi er glade klimatosser. Vi tænker kun på biomassen og giver dig råd fra Klimakassen. Klimakassen. Rundt trænger til et møs. Giver vi gerne et klimakøs. Hej Og velkommen til Råd fra Klimakassen. Gode klimaråd til dem, der vil og tør. De fleste mennesker tisser 5-7 gange om dagen. Det svarer til at gå på toilettet cirka hver 3. til 4. time. Altså i de vågne timer. Vores blære, den kan indeholde mellem 300 og 500 milliliter. Heldigvis så får de fleste af os tissetrang, inden blæren er så fyldt. Ja, og jo mere blæren er fyldt, jo større er tissetrangen. Hov, Flemming. Ja. Nu skal jeg sørme tisse. Lene, det skal jeg faktisk også. Det kaldes at urinere, Eller pisse. eller at lade vandet. Eller hælde vand for kartoflerne. Kan man sige det? Ja, eller vride bananen. Ja. Det kan jeg jo så ikke sige. Det kan du da. Ikke. Hold da op. Ja. Der var der godt nok meget i min lille blære der, hva'? Ja, nu ser jeg. Altså, mange synes jo, at tis er noget ulækkert noget og noget værre griseras. Det er det faktisk ikke. Nej, tis, det har rigtig mange gode egenskaber. Ja. Det er for eksempel surt. Ja, og så kan man bruge det til, for eksempel ude i haven, til surbundsbede. Rhododendroner, de er rigtig glade for tis. Og tis kan holde bier væk. Det har jeg hørt. Nå, for søren, den havde jeg så ikke hørt. Så. Og nu skal du høre. Ja. Camilla Alene i Vildmarken. Ja, den kender jeg. Hun drikker en lille kop af sin morgenurin hver morgen. Og hun kalder det faktisk for sin... Trylledrik. Det giver mere energi, og så er det godt mod muskelsmerter. Se selv med i afsnit 5 i sæson 11. Det er godt til... Man kan lave øl af tis. Ja. Så tis har faktisk rigtig mange gode egenskaber, og vi her i Klimakysset, vi går naturligvis ind for genbrug. Ja. Og nu har det jo sådan en smuk, varm, gullig farve. Så derfor så kan man kalde det for genbrugsgul. Ja. Skål. Skål. Ej, puha. Ej, puha, det er altså ikke så Puha, rart. det er ikke så rart. Puha, nej. Klimakassen. Klimakassen.